Jeg har været ude med et setup, hvor jeg spiller akustisk, og så synes jeg, at det kunne være rigtig dejligt at tage ud på den type af turné igen. Men fik en idé om, at det kunne være rigtig, rigtig fedt at tage endnu en artist med, altså at have en gæst med på den turné. Hvis man dykker ned i Pauls bagkatalog og udgivelser gennem tiden og sådan noget, så går det faktisk op for mig, hvor pissegod en sangskriver han er. Alt hvad han har rørt ved i sin karriere, det har hun gjort ekstremt smagfuldt. Jeg er helt sikker på, at publikum kan se frem til en særlig oplevelse. Altså noget, der ligesom bliver en, hey, det her det skal vi opleve, fordi det er en sjov konstellation. Jo ældre jeg bliver, jo mere synes jeg, det er det, der er spændende. Det er der, hvor man... Hvor det rammer, hvor to rammer hinanden, eller tre rammer hinanden, det er der, den er. Det der med at være alene med tingene, det morer ikke så mig så meget mere. Så jeg kan godt lide de der gnister, der rammer hinanden et eller andet sted, og så sker der noget, som jeg ikke kunne styre, og så er det sjovt.